Mario Brothers er blandt nyhederne på videomarkedet, som vi skal se på i dagens troldspejl. Men vi har også plads til computerspil og til tegneserier, og vi begynder med tegneserierne. Den engelske forfatter Tolkien blev verdensberømt for sit eventyr om Ringenes Herre, en trebinds murstensroman, der er blevet læst af millioner. Forhistorien til Ringenes Herre hedder Hobbiten, og den er nu udkommet i tegneserieform. Tolkien var også amatørtegner, og dette er hans egen opfattelse af en episode i den historie, hvor hobbiten Bilbo Sækker optrådte for første gang. Hobbiten udkom første gang i 1937, men den er ikke kommet som tegneserie før nu. Det er amerikaneren David Wenzel, der har tegnet de næsten 140 farvesider, en kolossal opgave, efter et forlæg af Charles Dixon og Sean Deming. Det er blevet til i alt tre album, som også er udkommet samlet i en indbunden udgave. En ægte hobbit siges at være en mellemting mellem en skovnisse og en kanin. Han sætter stor pris på tryghed og hjemlig hygge. Men vor helt Bilbo Sækker har en mellem hobbiter illeset opblanding af eventyr og blod i sine årer, hvilket den pludseligt opdukkende troldmand Gandalf godt ved. Med sig har Gandalf en helt flok dværge, som hobbiter ellers afskyr. Før han får set sig om, er Bilbo på vej ud på ukendt eventyr i dette mærkelige selskab. Og verden uden for Bilbos hjemby Hobbitrup er hverken særlig tryg eller hyggelig. Der er mange elementer fra gamle nordiske sagn i Tolkiens historie. Både Gandalfs og flere af dværgenes navne har Tolkien fundet i den ældre Eddas dværgeremser. Vi møder også profetiske fugle, der siger vise ting. Der er kæmper, der går i slag i bjørneskikkelse. Og der er drager, der ruger over guldskatte. Ganske vist er dragens ædersbyen udskiftet med den mere moderne ildsbyen, men ligheden med vores gamle lindorme er ikke til at tage fejl af. Der er også ækle turser og skovtrolde, men de bliver jo heldigvis til sten, når de udsættes for dagens lys. Blandt de andre fjender er det afskyelige underjordiske kryb Gollum, der vogter over den magiske ring, som også spiller en vigtig rolle i eventyret. Der er selvfølgelig også gode og hjælpsomme bifigurer i historien, og der findes hellige og stærke sværd med gådefulde runer indristet, som også er rare at have med sig. Ikke mindst, når man møder den forfærdende drage Små, eller de uhyggelige bjergtrolde, der kun er dygtige til at lave våben og torturredskaber. Den stakkels magelige hobbit Bilbo kommer således ud for lidt af hvert, men det var ikke helt galt det med eventyrblodet. Det er i hvert fald ikke uden grund, at han efterhånden vinder sine rejsefællers respekt og beundring. Fra tegneserier skal vi over til tegnefilm. Vinternyheden fra Disneys videoafdeling er som sædvanlig en af de klassiske lange tegnefilm, selvom denne her nu ikke er helt så klassisk endda. Robin Hood blev lavet i 1973, på et tidspunkt efter Walt Disneys død, hvor tegnerne ikke havde helt så meget energi som før. Den har mange gode figurer, men handlingen er lidt død i sværen. Men selv når Disney er på det jævne, er der noget at se på. Stop!
Stop! Hold øksen tilbage! Okay, kong Gulerod, sig nu, at han skal løse min makker, eller jeg. Løs min makker. Jeg mener, løs fangen. Løse fangen? Du hørte, hvad han sagde, blærebuks. Sheriff, det er mig, der regerer. Og da jeg er hans mand, ikke så hårdt, din bandit. Lad ham gå. For himmels skyld, lad ham gå. Ja! Yeah! Kærlighed besejrer alt. Jeg skylder dig mit liv, min elskede. Jeg kunne ikke leve uden dig, Robin. Hvad mon der foregår der bagved? Nå, P.J., sig min marker skal kysse Lady Marian, eller du bliver lavet om til en nålepude. Hvad? Din! Dræb ham! Lad være med at stå og glo, dræb ham! Slå mig! Hjælp! Dræb ham! Hurtigt! Løb! Hurtigt! Det her, det er ikke et sted for en dame. Nå, så det tror du, din slyngel! Hjælp! Robin, hjælp! Marian, min elskede, vil du gifte dig med mig? Oh, darling, jeg troede aldrig, du ville spørge mig. Robin Hood-historien har som bekendt været filmet mange gange. Den nyeste udgave kommer faktisk senere i denne måned. Den er instrueret af Mel Brooks, så man skal nok ikke regne med, at den tager historien særlig alvorligt. I næste uge er der premiere biograferne på en ny dansk børnefilm, bygget over Lykke Nielsens børnebogsserie Frække Frida. Og det er en serie bøger, der har været bestsellere i lang tid. Frida blev født på. Syv bøger er det blevet til i alt, alle sammen med Frida i centrum. Man kunne godt kalde Frida for en pigeudgave af Krumme, men helt så populær er hun dog ikke blevet endnu. Måske filmen kan hjælpe. Den hedder Frække Frida og de frygtløse spioner. De frygtløse spioner er faktisk bare Frida og hendes venner, når de leger. Men der er som sædvanligt dumme voksne skurke med i historien, og deres skumle svindelnummer kan Frida og vennerne jo så passende afsløre. Frygtløse spioner! Frygtløse spioner! 100%, Mr. Johnson. Kan I se forsøgsdyrene derhenne, hvor? Det er cute, ja. Det er alt sammen afprøvet. Min lille niece, Lonnie, hun har testet det hele. Det er fuldstændig safe. Hun elsker at lege lidt med dyrene. God, det lyder godt. Salget er steget enormt her det sidste halve år. Denne her maskine, den producerer 15.000 pakker i døgn, Mr. Johnson. Wow. Ja, det hele er fuldstændig automatiseret. Jeg har kun ansat Johnny derhen, og han koster ikke ret meget. Og så selvfølgelig min lille niece, Lonnie. Ja. Det er en herlig forretning, Mr. Johnson. Få udgifter. Masser af indtægter. I like it. Hvis de lige vil gå med herhen, Mr. Johnson, og selvfølgelig også dem, Mr. Goldbody, så skal jeg vise dem det hele der foregår, ja. Hey, wow! Den virker helt fantastisk! Mr. Gunnarsson, undskyld, jeg skal lige spørge lige over the posten. Mr. Goldbody her, han began set en price, en pris på rettighederne til hele den amerikanske marked. Her nu. Eksport til hele USA? Det hele totalt? Yes. Det er jo svært at sætte tal på. Det er jo en fin forretning for os her i Danmark. $3 million, cash? Nej, jeg ved ikke rigtigt. Green. $3.5 million, cash? Ja. Ja, det har taget lang tid at bygge op det her. Tænk på alle forsøgsdyrene. $4 million, herr Gunnarsson. Vi går ikke højere. Du er en hård mand at gøre business med, Mr. Gunnarsson. Top. Det er jo ikke et tilbud, man sådan kan afslå. An offer you can't refuse. You have a deal? You got it. Vi bliver nødt til at finde ud af, hvem det er, som udspionerer os. Vi bliver nødt til at stoppe dem, ikke?
om han... Frække Frida er mange steder inspireret af den amerikanske Alene Hjemme. Den handler også om et barn, der får kål på fæle voksne skurke. Og det tema er åbenbart populært, for det er også handlingen i en ny amerikansk videofilm, der har fået den danske titel Helt Alene Hjemme, selvom den nu ikke har noget direkte at gøre med Alene Hjemme-filmene. Hovedpersonen er en dreng, der er utroligt dygtig til at bygge fly- og bilmodeller, der kan fjernstyres. Helt Alene Hjemme er en meget billigt produceret film, og det kan man også godt se på den. Så det er nok ikke så mærkeligt, at den aldrig nåede biograferne, men må nøjes med premiere på video. Her skal vi nu se på en stak nye computerspil. For 3 år siden viste vi et racerbilspil, der hed Indianapolis 500. Selvom grafikken var gyselig og lyden elendig, var det et glimrende og hæsblæsende bilspil. Nu er der kommet en efterfølger, IndyCar Racing. Og her kan man virkelig se, hvor meget der egentlig er sket på den grafikmæssige side af computerspillene, bare i løbet af de sidste par år. Selve spillet er egentlig det samme, men det er meget flottere og mere realistisk at se på og spille, og man får en fin fornemmelse af, hvor svært det i virkeligheden er at køre racerbil. Der er en halv snes baner at vælge imellem, fra en helt let oval bane, hvor der ikke er andet end venstre sving at koncentrere sig om, til racerbanen i Long Beach, der består af en masse knivskarpe sving, hvor man ikke kan køre ret stærkt. Hvis man gør det alligevel, er risikoen for storslåede ulykker overhængende.
Som i den gamle udgave af spillet kan man se racerløbet fra mange forskellige kameravinkler. Man kan også med al ønsket tydelighed se, hvor elendigt man egentlig kører. Indimellem løbene kan man køre i garage, hvor man kan toptune vognen. Det er en sej opgave at finde den bedste kombination af karosseri, motor, ophæng, gearkasse osv. Men som i de fleste andre bilspil, handler det mest om at komme først over målstregen, så der er ikke andet at gøre end at klø på. IndyCar er et fængende og underholdende bilspil, men producenten kunne dog godt have gjort lidt mere ud af lydsiden. Friends, we've only gone out together 3 times, and already you're telling me you just want to be friends. You never gave me a chance, and for that, you'll fry like a pork sausage. It's not that I don't like you, it's just that, well, you're too nice a guy, I guess. I think I'd rather go out with someone more a bit unpredictable. Der er kommet endnu et adventurespil fra LucasArts, producenten af hits som Days of the Tentacles, Monkey Island og Indiana Jones-spillene. This doesn't look like the Lincoln Tunnel, Sam. Looks to me like a marginally volatile hostage situation, Max. Ooh, does this mean we get to kick some puffy white mad scientist butt? Can't think of a reason not to. You'll be of no use, freelance police. With the flip of a lever, my ungrateful lunch date will be reduced to a half cup of disoriented atomic mat. Det hedder Sam and Max Hit the Road og handler om et par hårdslående og morsomme detektiver, der sammen ernærer sig som freelance-politi. Sam er en stor godmodig hund i jakkesæt, og kaninen Max er hans ofte ekstremt voldelige og hysteriske assistent. I den meget flotte og morsomme intro ser man de to herrer i et voldsomt commando-raid mod en vanvittig og psykopatisk doktor, der har taget en ung og uskyldig kvinde som gidsel. Det viser sig dog hurtigt, at doktoren slet ikke er doktor, men i virkeligheden robot, og hermed er denne skøre historie i fuld sving. One damn ugly time bomb. Let's leave this criminal cesspool pronto. Good idea, Sam. Maybe we can ditch the hedge somewhere while the credits are running. Mind if I drive? Not if you don't mind me clawing at the dash and shrieking like a cheerleader. Sam, is pronto a real word? Goodbye, Sam and Max. I'll never forget all you've done here today. Selve spillet begynder i Sam og Max' kontor. Her får de en opringning fra den lokale politimester, som sender de to en tur rundt i hele Amerika for at lede efter et frosset monster, Bigfoot, som er forsvundet fra et cirkus oppe nordpå. Efter et kort intermezzo med Sam og Max' skydegale nabo, begiver de sig i bedste tegneseriestil afsted for at søge efter Bigfoot. I spillet er der lejlighed til at prøve mange mærkelige ting. Blandt andet et morsomt og skørt rottespil, hvor det handler om at slå så mange rotter i hovedet så hurtigt som muligt. Hvis man kan ramme tilstrækkeligt mange, vinder man en pris, der også skal bruges senere i spil. Sam og Max er et herligt og meget underholdende computerspil, og såvel grafik som lyd er absolut i den bedste ende. Hvad er mere passende i disse vinter-OL-tider, end at vise et vintersportscomputerspil? Vi har fundet et ved navn The Games Winter Challenge. Og selvom det ikke er noget nyt spil, så er det både underholdende og ikke så let, som det umiddelbart ser ud til. Spillet giver mulighed for at prøve 8 forskellige vinter- og skisportsdiscipliner. Enmandskælk. Her handler det om at holde tungen lige i munden. Kælken skal styres optimalt rundt i kurverne, og den skal holdes midt på banen, når det går lige ud. Ellers mister man dyrebare sekunder. Skihop. Her skal man opnå størst mulig hastighed ned ad skihopbakken, og når man sætter af, gælder det om at holde skiene parallelle for at komme længst muligt. Det sværeste er, som man kan se, at lande korrekt. Bobslæde. Her gælder samme regler som ved enmandskælken. Det går bare hurtigere. Hvis man kommer for langt op i svingene, ryger man ganske enkelt ud over banen. Styrtløb. Reglerne er simple. Man skal bare mest præcist og dermed hurtigst muligt ned ad bakken. Skøjteløb. Her skal man hamre så hurtigt man kan i tastaturet. Jo hurtigere man kan taste, des hurtigere kommer skøjteløberen frem. Endelig er der skiskydning, som blot er en kombination af at løbe langrend og skyde med gevær.
Man kan få mange timer til at gå med at øve sig på The Games Winter Challenge. Både grafikken og lyden er rimelig, og med en pris på under 200 kroner er der meget for penge i dette spil. Fra spillene skal vi tilbage til videofilmene, men der er nu lidt spil med, for det drejer sig om Super Mario Bros., den store film bygget over Nintendo-spil. Da den kom frem i biograferne sidste år, blev den ret stor fiasko herhjemme, og det er egentlig synd, for den er egentlig morsom og fyldt med vanvittige idéer. Who's this Koopa clown? We gotta talk to that goofball now. I don't think you wanna do that. Why? Why not? That Koopa clown? Yeah. Is one evil, egg-sucking son of a snake. Now, where is that meteorite piece? The what? You know what I'm talking about! Hey, hey, hey! No one touches President Koopa! No, Koopa! But you just said you were wrong! An evil, egg-sucking son of a snake. Did I lie? Take these two plumbers to the Devo chamber. Come on. Come on! What a lousy kingdom. Ever since Koopa took over. And you, Koopa, you're a lousy leader! One thing I cannot stand is naysaying. Simon, de-evolve him now. De-evolve. Cretaceous. Our old king! You tried to get rid of him, but the king is everywhere! You can't get rid of him! See you later, alligator. Ever! You may think of evolution as an upward process. Things evolve from primeval slime, up to single-cell organisms, up to intelligent life. De-evolution, of course, works the opposite way. Back to simpler forms. For instance, even our musical friend Toad can become a loyal child of the royal family. Goombas. Why did you do that to him? No. Not now. What single-cell organism did you evolve from? Tyrannosaurus Rex, the Lizard King. Thank you very much. Goomba. Whereas my evolution was wonderful and sweet, your de-evolution will be a living nightmare. If you don't tell me where that meteorite piece is. It's Toad? Yes. Loyal. Lethal. Stupid. Goomba! Yeah. Walk tall. Be proud. Go, Goomba! Join the Goombas! Guards! Arrest these robbers! You're going back where you belong, lizard! Help me! Help me! Got it! Yeah! Let's get out of here! I'll kill that plumber! Super Mario Bros. Er netop udkommet på video. Og selvom den er så flot, at den har det bedst på et stort lærred i en biograf, så er den også god til en aften hjemme foran skærmen. Troldspejlet er slut for i dag, men vi er tilbage igen næste uge, samme tid og samme sted. Tak for nu.